Super. Vi er jo en lille sportsgren for sig selv. Jeg bruger altid sige, at vi er lidt sådan, vi er gruppen i gruppen. Hvad, Patrick? I dag er vi taget op på Viborgvej i Randers til Randers FC's træning. Men i dag skal det ikke handle om den gruppe, der står dernede. Nej, der skal det i stedet handle om den her lidt ensomme gruppe, der står lige her. Nemlig målmændene. Målmændene har egentlig altid fascineret mig, den her rolle som målmand, hvor man altid skal være klar, selvom man har stået og frosset i 90 minutter. Man er altid ensom, man står egentlig og træner meget for sig selv. Man arbejder meget tæt sammen, selvom man egentlig er utroligt tætte konkurrenter. Det synes jeg er utroligt fascinerende, og derfor har Erik Bøje sagt ja til at lade os kigge ham over skulderen og komme helt tæt på hans rolle som målmandstræner og komme helt tæt på de tre målmænd, der i dag er til træning i Randers FC. Velkommen til. Fordi min tanke var egentlig, at du kunne træne med de her 35-40 minutter, vi kører nu, ja. Og så stoppe der. Hvad fanden er det backstage igen, eller? Ja, kan du fortælle lidt om den forberedelse, der går forud sådan for sådan en målmandstræning, som vi skal ud og have i dag? Jo, men så sidder jeg hjemme og tænker lidt over, hvad vi skal lave i dag her til morgen. Og, men nu er det jo en tirsdag, i dag er fri i morgen, så kan man sige, at det bliver sådan lidt en legedag, kan man sige, i forhold til normalt. Fordi ellers så vil vi lave lidt taktisk i forhold til den modstander, vi møder. Patrick, vi går helt op. Der er vi bare i går. Bare imod. På banen 4. Men jeg tænker, vi kan være herovre i hjørnet dog. Det er skråningen i dag. Vi gider sgu ikke til at rende efter alle de bolde, hvis vi ryger forbi. Jeg vil gerne være fleksibel, for det ikke bliver alt for kedeligt at være målmand. Fordi jeg kan huske fra min egen tid, hvor jeg fik målmandstræning for første gang i Vejle i tidens morgen. Der var den målmandstræner, der var, han havde 5 eller 6 øvelser, og det var det samme, vi lavede hver gang. Det blev en lille smule kedeligt, men jeg var delt også god til det. Erik Bøje er selv tidligere topmålmand. Han har næsten 400 kampe under bæltet for FC Fredericia, for Vejle og så for AGF. Siden han stoppede karrieren i 2002, der har han været målmandstræner først i Sønderjyske, så i Vejle, og siden 2013 her i Randers FC. Til dagens træning er de tre målmænd. Normalt er de egentlig kun to, nemlig første målmand Patrick Karlgren, 27-årig svensker, som Randers hentede til klubben i 2018. Og så Jonas Takir, der har taget vejen hele vejen op fra ungdomstrækkerne og nu er blevet fast reservemålmand i Randers FC. Men til dagens træning har de også målmand Johannes Fram med. På en lille seddel, der har jeg 19 punkter, man skal skulle kunne. Ikke til 100%, for det er der ikke nogen, der kan, men altså, hvis man kan lidt af det hele, eller meget af noget, og lidt af noget andet, jamen, så når man rigtig langt. Og det er jo de punkter, jeg prøver at se, om jeg kan implementere i vores keeper. Helt ned fra ungdomsrækkerne, hvor jeg træner, og så op til seniorplan, for at de kan blive dygtige. Det kan være høje bolde, det kan være skud udefra, placeringsevne og det mentale. Det er, når du kommunikerer, ikke? Og ja, det er gribeteknik, kvalteknik, springkraft og alt muligt andre ting, som skal implementeres, koordination i kroppen, ikke mindst. Så dem får vi ind over et helt år. Altså, vi kan ikke tage alle ting ind på én gang, fordi så tror jeg, folk bliver en lille smule øre i hovedet. Godt, super, rigtig godt. Patrick, hvordan er det at være en del af målmandsgruppen her i Randers FC? Nej, det er fantastisk. Det er, jeg nyter varje dag som jeg kommer til træningen, og det er altid flot at komme ind, og jeg ved, at man skal træne målmandstræning, så det er fint. Du hygger dig med det? Ja. Jamen, Erik, han sagde også til mig, han går meget op i, at I også synes, det er sjovt at komme til træning, så det ikke er det samme og det samme, I laver hver gang. Lykkes nej, det? Nej, ja, det er. Og han er dygtig målmandstræner selvfølgelig, og sådan, så han skifter mange øvninger, og løser altid sådan forskellige ting, og ja. Nej, men det känns riktigt fint och det är aldrig så att man blir trött på en övning utan han skiftar med och det syns jag är fint. Super. Da du kom til klubben, der havde du haft nogle turbulente perioder i Tyrkiet med familiestiftelse. Så skulle du til at skifte fra Tyrkiet tilbage til Danmark. Ja. Havde en måske lidt svær start i Randers, før du lige vendte dig til livet og sådan noget. Men du er jo kommet godt efter det. Ja, det har jeg. Nej, det var. Det, när jag kom hit så var det väl mest det mentala tror jag som var det jobbiga när man inte har spelat på lång tid och sådär och så komma in och få lite sån självförtroende och sånt och det tar väl några kamper och några träningsor och komma in i det. Men sen nu tycker jag bara att det flyter på och jag känner mig tillfreds och var är Anders och ja så det är riktigt fint.
Fremragende, der Kira. Jonas, du har jo egentlig taget turen hele vejen helt ned fra de lave rækker her i Randers FC, og så op er nu reservemålmand på første hold. Hvad har det været for en tur? Ja, det startede tilbage i U16-tiden, hvor jeg egentlig som udgangspunkt ikke var første målmand der, men lige så stille har bygget på og arbejdet sammen med Bøje her. Og ja, det har jeg været rigtig glad for, og selvom det har været en lidt lang vej, så er i hvert fald et sted, hvor jeg rigtig gerne vil være nu. Stærkt, Kira. Altså ja, selvfølgelig efter du han smuttede, så havde jeg lidt en forhåbning om i hvert fald at kunne blive anden målmand. Og det har klubben også givet indtryk for, så da det skete, så var jeg rigtig, hvad kan man sige, stolt selvfølgelig og glad. Ja, så arbejder jeg selvfølgelig fremad mod at blive første målmand på et tidspunkt. Vi har da på det sidste haft nogle del udlandske målmænd, men vi har måske heller ikke haft dem, der lige kunne tage over af vores egen. Så nu har vi Kira, som måske kunne være en mulighed, når han lige udvikler sig færdig, og det kan måske gå, ja, det kan gå alt for et halvt til det halvanden år eller den stil, ikke? Nu ser vi, hvad der sker med Patrick, og så ser vi, hvordan hans udvikling den foregår her. Hvis han fortsætter, som han har gjort hidtil, så er jeg ikke i tvivl om, at han nok skal komme til at stå. Super. Jeg skal jo trods alt meget til gå ud fra, før at Patrick han bliver overhældt af Jonas de Kier. Det er i hvert fald sjældent, at man kører decideret rotationsprincip på målmandsposten. Hvordan sørger man for, at den her konkurrence den bliver ved med at være sund, at det ikke bliver sådan noget med, hvor de egentlig bare går og håber, at den anden laver fejl hele tiden? Jamen, jeg tror, det ligger i, fordi man kan sige, Patrick var i sin tidens morgen, da vi købte ham for et års tid siden eller halvanden, da han var købt som første keeper på det tidspunkt, ikke? Og der havde var Lakir jo nede som tredje keeper. Vi havde jo så Due, der var sådan lidt midt imellem som anden keeper, men han valgte jo så at tage til USA. Så kørte vi jo så Lakir op som anden keeper. Og han ved jo godt, at være anden keeper i dagens fodbold, det kræver meget bænkeplads som udgangspunkt. Og vente på chancen, og så slå til, når den er der. Så jeg tror ikke, han har nogen problemer med det, for han kender godt sin rangorden på den måde. Selvfølgelig håber han jo selvfølgelig på, at på et tidspunkt, han kan få chancen. Men jeg tror ikke, han venter, at det skal komme på grund af, at den anden bliver skadet eller et eller andet. Det skal komme naturligt. Sådan tror jeg, han er. Du ser jo selv, det er jo naturligvis din ambition at blive første målmand på et tidspunkt. Hvordan er det at være så tæt sammen med ham, der jo egentlig også er din nærmeste konkurrent? Altså, det vil jo også være kedeligt, tænker jeg, hvis I gik og havde den anden. Ja, det kan man selvfølgelig ikke. Nu er han lidt ældre end mig også, så vi prøver egentlig bare at lære lidt fra hinanden. Jeg har selvfølgelig mere at lære ham, kan man sige. Og så er man jo konkurrent, og sådan er det jo. Altså, så må man jo bevise træneren anderledes, hvis det er. Det kan være lidt tøft, men med mig og Dakir og Bøje, så funker det rigtig fint, det må jeg sige. Men sen, når jeg var, til eksempel, når jeg var i Turkiet, så var det ikke så tæt i målmandsgruppen, og det var en liten skillnad. Man kommer her, samma i Sverige, det var også en riktigt tæt sammanhållning. Og jeg tror, at det bedste er at ha tæt sammanhållning, for om jeg skal spela, då det Dakir støtter mig. Og ska Dakir spela, som han har gjort nu i pokalen, så då støtter jeg honom. Så det, jeg tror, at det er rigtigt bra at være sammen med hverandre. Vel, du er næsten helt ude ved 5 meter, så det er fint. Det er jo godt, det er jo godt sparket ind, det skal også anerkendes en gang. Hvad laver du under træningen, når de træner med resten af truppen? Ja, hvis de spiller noget, det kan være på stor bane, det kan være noget intervalspil eller noget 3-3-2, som vi havde i dag. Jamen, der står jeg og observerer dem lidt og siger, hvordan agerer de. Står, har de deres udgangspunkt rigtigt? Går de for tidligt ned? Står og siger og observerer lidt, hvad er det, de skal? Jamen, du står også fint ude i forhold til skuds afstand. En målmand kan jo stå og fryse og egentlig ikke lave noget i 90 minutter, og så kommer der det her kontraangreb i overtiden, som han bare skal være klar på. Men det ved du også, altså det har du også selv prøvet udtale i gang. Hvordan forbereder man sig på det? Jamen, du er nødt til at holde dig aktiv. Nu er det forskel på, om det er vinter eller om det er sommer, ikke? For hvis det er vinter, så er det også rigtig, rigtig koldt, og du fryser rigtig meget, din kæber fryser næsten til, så du ikke kan sige noget. Fordi du kan holde dig varm ved at stå og snakke, ved at hele tiden dirigere. Ikke op til angriberne, men du står hele tiden giver et eller andet til den bagerste kæde, så du også selv føler, du er med. De kan mærke, at du er nede bagved. Du kan bevæge dig en lille smule, når bolden er op i den anden ende og sådan nogle ting. Men ellers så skal du bare være klar. Du skal lige sige dig selv, hvis den kommer nu, så nu er jeg klar. Erik, det var fandme spændende det her. Ja, det var. Det var hyggeligt, at I kunne komme. Jo, tak fordi vi måtte, og tak fordi vi lige måtte kigge over skulderen. Det var sgu interessant. Der var lidt mere til målmandsposten, som du egentlig også havde fortalt os på forhånd, så det var dejligt. Ja, det er. Jamen, det var dejligt. Det var godt, I kunne. Det var det. Har du en idé til en person eller et sted, vi skal komme forbi, så skriv endelig til os. Derudover skal du huske at subscribe til vores kanal, og så må du meget gerne følge os på Facebook, Instagram og Twitter. Tusind tak, fordi du så med.